Højby, jeg er 38, jeg er iværksætter, har stiftet mobilselskabet M1 og spilnu.dk. Og i år stiller jeg op i en Aventador. Jeg har også en Carrera XC, som jeg har kørt i de andre år. Jamen, de har lavet et rigtig godt samarbejde, eller kan man sige, lavet et koncept, der hedder Race for Riget, hvor der vi kører penge ind til børneafdelingen på Rigshospitalet. En tur i den her koster 1000 kroner, og for det får man 2 ture rundt på banen her, så man kører historisk Grand Prix. Jeg følger også med på hold til højre. Hvorfor gør du det? Jamen, selvfølgelig fordi det irriterer mig, når folk de ligger og kører 80 i overhængsbanen på motorvejen. Og jeg synes, vi kan lære meget af den måde tyskerne kører bil på. De er ikke så bange for at bruge deres spejl, bruge deres blinklys, og så trække ind og trække ud igen. Og det kan vi sagtens gøre i Danmark. Det får trafikken til at glide meget bedre. Og det gør egentlig også, at man får en mere sikker trafik. Så det vil jeg da kun opfordre alle til at holde til højre og følge med på gruppen på Facebook. Raise a glass of wine for the last time, holding out by the road. Prepare as we will, watch the flames burn up and on.